Vi er dampere. At dampe for os er en nydelse. Vi har forbedret vores helbred, livskvalitet og frihed. Den Europæiske Union, tobaksindustrien, medicinalindustrien og WHO vil tage vores frihed fra os. Men vi er ikke alene. Vi er mange dampere, og vi har venner. Så vær rar at støtte den danske e-damperforening og det europæiske fri e-damp-initiativ. Vi har brug for 1 million underskrifter, og vi har brug for din underskrift. Vi er mange dampere, og sammen kan vi gøre en forskel for vores helbred, vores livskvalitet og vores frihed. Vi er dampere, og vi vil gerne forblive dampere i fremtiden.